elsker hans musik, og det er sådan en drøm af at få ham herover, ikke? Altså jeg tænker, hvordan får man sådan en fyr fra USA til at komme til Danmark og spille for... der er ikke nogen, der kender ham, men altså det må vi jo så gøre en eller anden ved, ikke? Altså, og forhåbentlig så kan I være med til at sprede ringene i vandet. Altså, så der er vel ikke mig at sige en velkommen til Kenny White fra Brooklyn, New York. Excuse me, I gotta do some packing. Awfully close to me. Of course, my dear. This is my first time in Ringe. Ringe. I'm very happy to be here and happy to see you all here tonight. Thank you for coming out. Because it's my first time, I didn't know if you were going to understand all my talk and my lyrics, so I brought a translator with me. Hope that's okay. Good evening, everybody. I'm Kenny White. I live in Brooklyn, New York, and I'm happy to be here to play for you tonight. Buonasera a tutti, mi chiamo Kenny White, vivo a Brooklyn, New York e sono molto felice di suonare qui per voi questa sera. First song is called West LA. La prima canzone si chiama West LA.